Vi står i Foreningen hos Dansk Industri i dag, fordi der er lavet en konference, der hedder Fra Militær til Civil, som simpelthen går ud på at, hvad kan man sige, matche veteraner med virksomheder. Der er jo en lang række veteraner, der ikke skal blive i forsvaret resten af deres liv, men har været inde i en årrække, og nu skal ud i det civile erhvervsliv. Vi er så heldige, at vi har fået Hans Kongelige Højhed, Prins Joachim, til at åbne. Han er jo særlig rådgiver for det, der hedder Center for Reservestyrken, som har fokus på lige netop dem, der har en fod i begge lejre, altså både forsvaret og i erhvervslivet. Forsvaret, skal de løse en opgave for dig? Det er som en del af det her samfund, ja. Det er det, virksomhedsskatten går til. Og så er det ikke længere. Blandt andet. Okay. Blandt andet. Så, derudover så har vi viceforsvarschefen og forsvarsministeren Claus Hjort afslutter programmet, inden vi går i gang med sådan det mere uformelle netværksprogram, hvor veteranerne kan gå rundt og besøge de her virksomheder, der er her i dag for at lede efter arbejdskraft. Udsender Danmark er her, og det er simpelthen det, der er hele rammen for, at man har taget initiativet hos DI, det er, at Udsender Danmarks udstilling står ude i foyeren, som alle kan komme og besøge. Og på baggrund af det har vi haft en dialog om at sige, skal vi ikke lave noget mere? Og det valgte Dansk Industri at gribe og tog derefter kontakt til forsvaret. Så i dag er det simpelthen første gang, man har et officielt samarbejde mellem Dansk Industri og Forsvaret om at overholde en konference med henblik på lige netop at udnytte de her kompetencer og ressourcer, der kommer fra Forsvaret. Det er første gang, det sker, og det kan jo være, at det er så positivt, at man også fremadrettet vil udnytte muligheden for at lave det her. Men der kommer en masse paneldebatter i løbet af dagen, så vi håber jo, at folk siger, at det er det, vi skal. For der bliver kamp om arbejdskraften fremadrettet, og der bliver kamp om at få de unge mennesker ind i forsvaret, fordi industrien jo også har brug for den samme arbejdskraft. Så kan man på en eller anden måde lave en anden form for samarbejde, hvor man i en årrække er i forsvaret, og derefter træder ud i erhvervslivet med nogle kompetencer herfra, så er det jo en win-win for alle.